du skal finde dit skema i Lectio, så er det lidt besværligt, for enten så skal du gå via Lectios hjemmeside og scrolle ned, finde Midtfyns Gymnasium, og så hen og logge ind, og så komme ind den vej. Eller du skal via gymnasiets hjemmeside, op og klikke på intranet, og derefter linket direkte til Lectio, og så logge ind. Derfor kan det være nemmere at få lavet et bogmærke direkte til ens forside, så når du har logget ind og er på din forside, så i Firefox går du herop og klikker på den lille stjerne herop, og som du kan se, der står, når jeg holder musen hen over stjernen, så kan du også trykke Ctrl-D på tastaturet, men jeg trykker altså her, og så ligger bogmærket som gemt. Og hvis jeg vælger lige her, at jeg gerne vil have, at den ligger på bogmærkelinjen, og så kommer den samtidig frem herover og ligger herover. Og som standard er der sådan en lang tekst her, og jeg kunne jo ret og slet vælge, at der skulle stå skema, og så vil det være den tekst, der står heroppe. Så står der skema her, og når jeg klikker på det link, den her, så kommer jeg ind på mit skema. Hvis jeg vil have plads til rigtig mange bogmærker heroppe, så kan jeg også helt fjerne teksten, og så er der kun det her lille Lectio-ikon. Men det virker altså stadigvæk, det fylder bare mindre heroppe på bogmærkelinjen. Så vil du smart og nemt lave bogmærker, så gå ind på den side, klik på stjernen heroppe og sørg for, hvis det skal være let tilgængeligt, at vælge, at bogmærket skal ligge her på bogmærkelinjen.